Hej derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. Jeg sidder her i en helt ny trøje, som snart skal tages i brug. Og dagens video kommer simpelthen til at handle om noget af alt det dejlige tøj, jeg har været ude at købe. Januars udsalget, det er godt nok blevet skrottet ud i butikkerne for mit vedkommende, men det er bestemt ikke blevet helt skrottet på internethandlen. Så i dag, der skal jeg vise jer, hvad man kan få for 500 kroner på en app, der hedder Twinsale, hvis jeg oversætter det rigtigt. Og så vil jeg vise jer, hvad jeg ellers har fået købt for et unævnligt lille beløb på Zalando. Så og det er forresten ikke sponsoreret med nogen af delene. Det er bare mig, der har en af mine sædvanlige, nu skal vi pakke tøj ud, videoer. Så lad os bare komme i gang. Godt, altså trøjen har jeg jo vist frem, og bukserne dem har jeg haft i snart et lille halvt års tid, så der er jo ikke det store ved. Trøjen her, det er så en ud af to trøjer, som jeg har købt på den her Twinsale app, som jeg har købt af samme forhandler, som forresten var super sød. Den er jeg rigtig glad for, da det var et tone mere mørkeblå, end jeg havde regnet med. Men det gjorde bestemt ikke noget, fordi jeg var lidt nervøs for, at den nærmest ville være fuldstændig turkis. Og det var den ikke, så det var meget heldigt. Det eneste dårlige forhold til det, hvis jeg skal sige noget om den handleoplevelse, så skal vi godt nok tæt på. Det ved jeg ikke engang, om I kan se. Der er en lille bitte nuller her. Men jeg vil nu sige, i forhold til hvad tingene kostede, jeg tror jeg havde regnet mig frem til værdien, hvis det havde været nyt. Altså den her Twinsale, der køber man second hand tøj, det vil sige genbrugstøj til jer, der ikke er helt inde i det princippet nu. Og jeg vil sige, i forhold til hvad det ville have kostet for ny, så har jeg sparet 300-400 kroner. Og det er jo altid dejligt at spare lidt ekstra. Og så har jeg også et par sko på, som I ikke kan se hele vejen deroppe fra. Så nu scroller vi lige længere ned. Godt, og normalt så plejer jeg at snakke om mærker. Men lige hvad tingene angår fra Twinsale, der vil jeg hellere snakke om kvalitet end om mærke. Og det vil jeg, fordi at der er nogle mærker, jeg desværre ikke kan udtale, men i kommentarerne, der skal jeg nok skrive lidt om lidt mere decideret om størrelser og om mærke, så I kan gå lidt mere detaljeret ind i det, hvis I kunne have lyst til at søge på de her mærker. De her sko, som I ser her, dem har jeg i hvert fald tænkt mig at bruge til arbejdssko, når jeg på et tidspunkt kommer i arbejde igen. Så det var super dejligt at få nogle næsten helt nye sko til billige penge og til god funktionel funktion. Godt. Sidste trøje, indtil vi går til det sædvanlige Zalando-tøj. Jeg vil lige advare mod, at trøjen her er en lille bitte smule gennemsigtig. Så here we go. Ej, det kan man ikke se, den er. Ikke for jer. Jeg kan godt. Nu har jeg også været så sød at tage en hvid sports-BH på, så man lægger lidt mindre mærke til det. Altså, den kunne jeg simpelthen bare ikke stå for. Jeg tror også, nu kommer der en god kending her, fordi at den trøje har jeg allerede set, men til jer, der ikke har set min sidste video, I skal da ikke snydes for at se mig i den her super lækker røde sag her. Altså, den har jeg sgu forelsket mig i, det må jeg indrømme. Jeg er så vild med, at altså, det har selvfølgelig ikke kun noget med trøjen at gøre, I know, men jeg er simpelthen så vild med at have fundet en kropsnær bluse, som er skøn i stoffet, og som jeg har det fuldstændig behageligt med at have på. Altså, det er lige før man får lyst til at danse, ikke? Altså, det er fantastisk. Det er simpelthen så dejligt at have sådan nogle trøjer i sit klædeskab. Det er en skøn, forholdsvis lettere dyr trøje, som jeg nogle gange her har fundet mig. Og jeg må sige, at jeg synes, at den sidder rigtig behageligt og fremhæver mine former rigtig fint. Så endnu et nyt mærke, men det skal man bestemt heller ikke kæmpe sig af. Det vil jeg sige, du, den er sgu dejlig. Det er noget, jeg klart kan anbefale. Godt, sidste omgang. Nu kommer jeg simpelthen i et sæt, så ja, jeg har også købt nye bukser.
Da-da-da-da-da-da! Ja, det ser måske ikke ud af så meget, og man kan heller ikke ligefrem sige, at de har været dyre, de her bukser her. Men jeg trængte altså til et par nye hverdagsbukser, og så ved jeg godt, at der er nogen, der siger, at det har hun ikke gjort. Hun har ikke købt lille bukser, vel? Men det har jeg altså, fordi det er mig, og jeg synes, de var fede, og sådan er det, ikke? Ligesom den her trøje her. Altså, kender man mig godt nok, ikke? I ved, jeg elsker detaljer, og der er detaljer. Og på begge sider, jamen det er simpelthen så dejligt. Det her, det er nok det eneste sæt, jeg faktisk kan navnet på. Godt. Nu ser jeg lige den blå trøje igen. Her kommer jeg og viser den blå trøje frem for endnu en gang, undskyld. Fordi det nu var en gang, det er bukserne, der skal være i hovedsædet her. Og de har jo en frygtelig fin form. Og de er rare at gå i, men som arbejdsbukser, der er der godt nok lige en enkelt ting, jeg gerne ville have vidst, inden jeg købte dem. Det ene, det er min egen fejl. Der er ikke nogen lommer i, hverken bag til eller foran, og det er ikke så praktisk for arbejdsbukser. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at der er godt nok meget plads, det er fint nok, men som I kan se, der er meget løs plads hernede ved fødderne. I forhold til, at jeg godt kan gå og træde lidt i mine bukser. Det er heller ikke så praktisk, men det kan man løse ved, at når man er på arbejde, så har man jo sko og strømper på. Og det redder det så, men skal vi ikke bare sige, at en anden gang, så skal jeg lige tænke mig lidt mere om, inden at jeg køber arbejdsbukser. Det vil jeg godt nok have lov at sige. Og hvis I skulle undre jer over, at jeg ikke viste selve udpakningen, så er det fordi, at det har taget så sindssygt lang tid for alt mit tøj at komme frem, at ja, så er vi tilbage ved starten igen. Tusind tak, fordi I så med, og husk at passe godt på jer selv og hinanden derude. For svar på mærker og størrelser og det hele, så er I meget velkommen til at kigge ned i kommentaren. Og i næste video, der skal det handle om min nytårsforsæt, som jeg så småt er kommet i gang med. Det særlige ved nytårsforsættene til i år, det er, at der er et nytårsforsæt, og der er nogle forhåbninger. Så næste video kommer både til at handle om forhåbninger for år 2022, og mit nytårsforsæt for år 2022. Men endnu en gang, tak fordi I så med. Hej hej!